Ja, brormand, han vil skulle hypnotisere mig igen. Og den her gang virker det. Altså, Så han vil falde fra hver. ja, hver gang han knipser. Hehehe. Ja, jeg siger. Men hvordan hedder jeg kan bare overhovedet ikke huske, hvis jeg hvordan har... Altså, hvis I godt kan kommentere, så vil altså, hvad jeg bare sidste gang, fordi jeg kan overhovedet ikke huske det. Så må I godt være søde. Altså, bare, Bare et lille... det er bare lidt spørgsmål. Bare kom i gang. Vi forsøger. PS, han vil falde for hver gang jeg knipser, hvis jeg ikke har sagt det. Jeg kan ikke huske det. Det har du. Jeg er lille Jens. Lidt højere. Jeg slap nu af. Men hver gang jeg lige... Men så hver gang jeg lige knipser, så skal du falde lidt ned. Eller falde sådan, og falder for sover. Og med. Ja. Helt korrekt. Hvad sker der, mand? For helvede. Det gjorde jeg ikke. Det var ikke. For satan. Hvad får den? Jeg var skudt sådan. Jeg tror altså, det var mest ondt lige her. Det var fandme noget. Jeg kan ikke gøre det. Se, skutter. Jeg kan ikke mærke mit knæ.